dag skal vi prøve at lave en kontaktøvelse, en ud af mange, med vores valg. Og det er en rigtig god øvelse til at få øjenkontakt med hunden. Og vi ønsker at få øjenkontakt med hunden, fordi det giver et rigtig godt samarbejde, og det giver ro med hunden. Det giver også ro med hundeføreren. Til det der skal vi bruge en kvakhund lige om lidt. Og jeg vil præsentere ham for nogle godbidder. Og i det han prøver at give øjenkontakt, så vil jeg så belønne ham, så han får en godbid. Det er vigtigt, at man ikke lader hunden få godbiden ned fra hånden, uden at have tilbudt nogen former for kontakt. Det er vigtigt, at man giver hunden nedfra og op, og ikke oppefra og ned. Vi prøver at få en stand-in hund med her, og Quack, han er 9 måneder. Quack, mand, kom. Kom, Quack. Kassa. Oh, hvor er du det? Det var godt. Og Quack, han stiller sig her. Det var fint, hvor er du sød. Så viser jeg Quack godbiden. Jeg har nogle lækre nogen. Det er noget lækre foder, vi bruger. Det var godt. Nu lukker jeg mine hænder, og så er det vigtigt, at han ikke skraver på hænderne. Hvis han gør, så venter jeg stille og roligt, til han tilbyder øjenkontakt. Og lige så snart han tilbyder øjenkontakt, så skal det gå hurtigt med at sige dygtig. Brug en klikker, eller hvad man har lyst til. Jeg bruger ikke klikker. Jeg synes, det er for meget at sidde med hænderne. Dygtig! Lige det Quack, han kigger op på mig, så siger jeg dygtig, og så får han godbiden. Og for at hunden skal lære, det er jo en indlæring, at vi skal have øjenkontakt, for det er ikke naturligt for hunden. Vi prøver igen. Lækker, lækker, lækker. Dygtig! Når nu hunden har fået indlært den her øjenkontaktøvelse rigtig godt, så kan man begynde at sætte længere og længere tid på, hvor lang tid der går, før at hunden får godbiden eller belønningen. Det vil sige, at hunden skal koncentrere sig lidt mere. Vi prøver med Quack. Vi viser igen. Lækker, lækker. Ja, det var godt. Hvor er du dygtig, Quack? Og Quack får godbiden.